Vi valgte jo at sejle til Rostock, fordi at så var vi kommet noget af vejen, ikke? Og så dagen efter, som jo så er i dag, der skulle der være lidt vestenvind. Vi kunne blive skubbet det sidste stykke mod Rügen. Men vejrudsigten den er fejlet. Da jeg vågnede i morges, der kiggede jeg lige på det en gang til. Og nu lover de altså 0 meter i sekundet ind til sidst på eftermiddagen. Så det bliver nok en dag igen for motor. Jubi. Ja. Vi kommer afsted. Og det er sådan set også okay. Udmærket. Nu tror jeg lige, at se om jeg kan aktivere Hyperdrive. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Altså fordelen ved, at der ingen vind er, det er jo, at vandet det er fladt som pandekage. Og så vi kan jo gøre lige, hvad vi vil ombord. Men ja, der er ikke så meget men. Sejler stille og roligt. 2000 omdrejninger på motoren. Det kører lidt lavt. Det er for at spare på dieselen. Jeg stiger afsted. Det næste 10 timer, vil jeg tro. Desværre. Nej, det er jo ikke desværre. Så er vi fremme. Så bare nyde, at vi kan se lidt i dag. Der er vitterligt ikke meget at lave sådan en dag, når man bare sejler for motor. Man sidder bare og dovner herude i cockpittet og affinder sig med, at det larmer. Der bliver brugt rigtig meget tid på telefon. Hvis man er et sted, hvor at man har mulighed for internet. Altså, Facebook bliver opdateret eller kigget på 1000 gange. Der bliver spillet. Så kan man kigge lidt ind over land, men se om jeg kan få se det her. Det er lidt langt væk, så der er ikke rigtig noget at se derinde. Altså der er nogle træer langt væk. Så kan man kigge lidt rundt og se efter, om der er nogle andre skibe, man kan holde øje med. Der sejler lige et par stykker hernede bag ved os et eller andet sted. Langt nede. Ja. Det mest ophidsende, der er lige pt, det er om cirka 3 timer, så skal vi dreje. Ellers går det lige ud. Det ved jeg ikke. Nogen siger, at det er sundt at kede sig. Og hvis det er sandt, så er vores mentale sundhed, den må være helt i top lige nu. Føler du dig sund? Jeg føler mig træt. Du føler dig træt? Ja, det er jo så meningen, du skulle føle dig sund. Det gør jeg så også helt vildt. Perfekt. Ja. Sasha, hun er jo i gang med at jagte alle de myg, vi har fået ombord. Det er nogle gange, når man sejler i vindstille, så ja, der er faktisk en på linsen lige nu. Det er faktisk lidt sjovt. Der er nogle gange, når man sejler i vindstille, jamen så kommer man igennem nogle bælter, hvor dyrene de ligger. Det må man bare lære at finde sig med mere. Sasha, hun vil ikke have det. Så hun er gået i gang med en fluesmækker på at jagte dem alle sammen. Det er fordi, jeg bliver bidt. Jeg tror, du bliver stukket. Jeg tager det lidt mere stille og roligt. Jeg sørger bare for, at der ikke kommer nogen ombord. Og derfor har vi sat myggenettet op. Og jeg kan se, vi har allerede den første
der prøvede at komme igennem, den sidder bare der og glor. Så bare deroppe, så er det egentlig okay for mig. Så hvis jeg får en mygstik eller to, ja, så lever vi med det. Der kom en lille bitte smule vind, da vi skulle dreje. Og så passede det med, at da vi havde drejet ned, så fik vi vinden næsten, ja, den er akten for tværs. Så vi har sat gnakkeren og udnytter vinden nu. Det er egentlig rart. Så vi drøner afsted med, hvad er vi på, 7 knop nu. Bare på gnakkeren. Og det er dejligt frem for at lytte til den maskine der. Så passer det med, at hvis vinden den holder, som og det skulle den jo gerne gøre. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke rigtig finde ud af den vejrudsigt. Men hvis vinden den holder sådan her, ikke, jamen så kan vi have gnakker af, indtil vi kommer ind til Rügen, ikke? Og der bliver det så smalt, at der tør jeg simpelthen ikke sejle med gnakker, ikke? Så der tager vi motoren på og tøffer ind langs de her smalle render. Så hæver vi gnakkeren ned nu, fordi nu er vi nået frem til indsejlingen ind til Stralsund. Og da det er kraftigt at opmærke med en smal rende, så er et sejl ikke lige det, vi vil, når vi ikke har været her før. Så nu er motoren i gang igen, og så begynder vi at finde ned igennem renden. Det vi har fået at vide, det er, at den skulle være ekstremt godt opmærket hernede, så det bliver lidt spændende at se, hvordan man gør det, når det er ekstremt i Tyskland. Vi får se! Vi er nu ankommet her i nærheden af Rügen, og vi har planer om at sejle til Stralsund. Men fordi vi kommer så sent, så i stedet for at sejle direkte ind til byen, jamen så har vi valgt at lægge os for anker. Men der er kommet noget vind på den her ankerplads. Vi sidder lige og holder øje med, om hvor godt ankeret holder. Det er ligesom om, at vinden tunder lidt ned igennem her om bagved. Så jeg har ingen anelse om, hvor meget der står. Altså lige nu, der får vi i hvert fald smæk for skællingen. Det skulle heldigvis tage af i løbet af aftenen. Det er i hvert fald hvad prognosen den siger. Men vi holder lidt øje med det. Vi har fået sat ankersejlet op, der holder lidt øje med båden. Vi har jo en tendens til at ankre sejle lidt frem og tilbage. Og så har vi sat nogle, hvis man kan se her, så har vi sat nogle waypoints, der ligesom indikerer om, hvor meget vi driver. Det kan jeg ikke rigtig holde øje med. Lige nu der ligger vi stort set tværs i vinden, selvom vi har ankersejl for. Det ser ud til, at det hele det holder, til trods for, at vi vælter rundt over det hele. Altså, jeg kan sige, at det blæser faktisk så meget, at båden den kringer en lille bitte smule over bare på det her ankersejl. Og det er, 1,5 kvadratmeter. Nu hvor solen den er ved at gå ned, så kommer ankerpladsen rigtig til sin ret. Vinden den er ved at lige så langsomt at lægge sig. Vi ligger stadigvæk i den her tunneleffekt. Men det er eddermame flot at være herude.
Hen over aftenen er der kommet flere på ankerpladsen, og det er en meget lille snæver ankerplads, det her. Så der er fyldt godt op. Det her med at lægge for anker, det er virkelig det, jeg nyder allermest ved at sejle. Altså den her fred, der er på den her ankerplads, og det her med at være i et med naturen, og ja, så bare udsigten. Der kan du bytte, 1000 hyggelige små havne for en god ankerplads i min bog. Men det kræver, eller det har i hvert fald krævet for os, at vi har måttet investere nogle penge i vores ankergrej. Fordi førhen, inden vi købte det, der var det lidt mere med, at man skulle... der var det lidt mere med at trække for ankeret. Det var sgu lidt en kamp at få tingene til at bide, ikke? Og nu er det bare en fryd. Jeg bliver herude for evigt. Jeg kommer aldrig tilbage. Før vi skal have vand og strøm på. Det er desværre stort set umuligt at fange, hvor fint det er her om natten på ankerpladsen. Vores kamera kan ikke rigtig fange stjernerne og alle de her ankerlys, der ligger rundt om os. Vinden er taget lidt af, og nu kan jeg høre dyrene inde bagved, og ellers er der fuldstændig stille. Og det er det, jeg godt kan lide ved ankerpladsen, ikke? Det er virkelig lækkert. Man kan ingenting se overhovedet. Jo, altså stjerner og ankerlys. Men ellers er det bælragende mørkt her. Det er lækkert. Nu nærmer vi os den tid, hvor jeg vil gå i seng. Og så bare sove længe. Og så er jeg spændt på, hvordan det ser ud, når jeg vågner i morgen. Hvis jeg skulle give mit førstehåndsindtryk af det her marsk, fjord og fladlandsområde, som vi har sejlet ind i her, før vi når ned til Stralsund, så er det virkelig smukt. Altså i går, da vi kom, der var smæk på ankerkæden og ankeret. Der var vind. Men at vågne op, nu har jeg været vågen i små 2 timer, men at vågne op til, at der er havblik, hvor man i baggrunden kan se sæler, der ligger på vandområder, sådan der lige pludselig, ja, hvor der er ebbe. Altså det er, hold nu op en flot morgen. Nøj, altså det kan man ikke købe. Altså det skal man ud og opleve og få lov til at lægge for anker en helt stille morgen, hvor fuglene de hersker i lydkammeret, og hvor man bare ser solen stå op, og hvordan man ser moder natur stå op fra morgenstunden af. Det kæft, det er lækkert. Jeg vil godt indrømme, det her har jeg virkelig aldrig prøvet før. Vi har lagt os ind, hvor der stod, at det var anbefalet område til at lægge os i, men det var en lille bitte trekant, man kunne lægge sig i. Og i går aftes, der blev simpelthen bare fyldt op, så der kom en hel masse både derind. Og
Jeg skal lige være med her. Jeg kan sige det som det er. Lige nu, der er politiet inde og beder alle om at flytte sig pænt, og de skal se papir og det hele. De har sådan et langt net, hvor de stikker over, og så får de noget. Så alle dem, der ligger for langt ind, de er nok alle sammen fået at vide, at de skal flytte sig i hvert fald. Jeg ved ikke, om de har fået mere at vide, men politiet de er i hvert fald lige ude at markere, at man skal ikke ligge inde i et område, som der er ren og skær til en naturområde. Så har jeg set det med. Jeg har de sidste par dage brugt forholdsvis lang tid på at lure, hvor det er, man må lægge for anker hernede ved Rügen, fordi i og med, at det er en stor naturpark, eller en naturreservat, det meste af det, jamen så er der nogle regler, og det er jeg synes ikke umiddelbart ikke, det er sådan, det er ikke sådan lige til at hitte ud af. Jeg har virkelig kigget kort meget. Og så fandt vi heldigvis lige den her lille trekant, hvor vi godt måtte ligge. Og det er et meget lille område. Og man skulle altså ikke ligge ret langt ude foran. Så kom politiet og sagde, nu må I altså godt flytte jer. Så jeg er glad ved, at jeg brugte min tid på med at kigge, hvad der var tilladt og hvad der ikke var tilladt. Og mens vi tænker over vigtigheden ved at sætte sig ind i de steder, man besøger, sejler vi videre mod Stralsund. Men det må vente til næste afsnit. Ja, er du med i billedet? Nej, jeg skal være hoved. Det er du også. Ja, det er jeg bange for, at der er en kat, der er lige. Der er en lille øre, der stikker op nu. Ja, nu er der lidt mere. Rose, du tager min shine.